Med min kone har jeg levet 8 år i fryd og gammel. Vi har haft så meget sammen, sagde hun noget, sagde jeg amen. Men på en gang nu forleden, var det slut med herligheden. Jeg kom hjem fra byen, og så var konen væk. Siden da har ingen hende set. Alle vegne har jeg gået og let. Per telegraf og telefon. Og jeg har prøvet radio. Hustru gået fra sin ægte mand. Muligvis i løftet sindstilstand. Og nu er det mit sidste håb, at nogen hører dette råb. Hvor er min kone? Hun er rejst bort med min ven. Hvor er min kone? Kommer hun aldrig igen? Jeg giver en krone for at få bragt hende hjem. Skønt hvis de har det.